Du lytter til Plantetinget podcast med Kasper Christiansen og Niklas. Og vi er din absolutte yndlingspodcast om plantebaseret livsstil. Og vi er lige kommet tilbage fra vores sommerferie, Niklas. Har du haft en god ferie? Ja, mand. Eller jeg har jo hele tiden ferie. Nej, det har jeg ikke. Men fuck, det er over hvad er det, 1,5 måned siden sidst vi lavede et show? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er ved at være et godt stykke tid siden, vi to har set hinanden over et par mikrofoner. Jeg savner dig. Jeg har sgu også savnet dig, Niklas. Fedt. Jamen skal vi ikke lige starte med at lige kaste nogle shoutouts. Vi skal lige kaste nogle shoutouts til vores fantastiske sponsorer. Nå, ja, det skal vi. Ja. Vi har fået en ny, som skal lige køre den salgstale igennem. Hvis ikke I kender til selskabet Greenspeak, så skal I tjekke den ud, fordi vi mødte gutterne på Grøn KBH og fik en sludder med dem, og vi er begge to signet op med dem nu, og vi brugte dem jo i Berlin. Jeg er fucking glad for, at det er fungeret sign up med Greenspeak. Altså, skide godt. Jeg vil sige, deres service, ikke? Jeg har ringet til deres telefondame et par gange, ikke? Ja. Det spidser. Det spiller 100. Det er også det, der svedigt, det er jo ikke særlig mange mennesker, der arbejder der. Jeg så tror, du det får er ikke lille firma, ja. Ja, så når du snakker med dem, så er det ikke bare en eller anden 19-årig, der sidder og bare sådan. Det er sjovt, jeg fik et opkald fra, hvad var det? Et af de der selskaber. Og så spurgte de, hvem der var med, og sagde Greenspeak. Og så sagde jeg, jeg er ligeglad, hvad det koster. Selvom det er billigere end alle de andre selskaber, i hvert fald hvad jeg har set. Så sagde jeg, jamen det vælger jeg på grund af, at de giver deres overskud til velgørenhedsformål. Og så var han bare sådan, det gør, nu kan jeg ikke huske, hvad der var for et selskab, men det gør vi også. så var jeg sådan, nej, virkelig? Ja, det har velgørenhed og sådan noget. Det var virkelig, hans svar var noget i den dur, sådan velgørenhed og sådan noget. Og så var jeg sådan, hvad er det for noget? Og så sagde jeg til ham, du ved ikke rigtig, hvad du taler om, gør du? Det kan jeg huske. Jeg var sådan lidt bagefter, jeg sagde det, så okay, det var måske lidt groft. Ja. Jeg var sådan, du ved ikke rigtig, hvad du taler om, gør du? Og så var jeg sådan, nej, det gør jeg ikke. Nå, du må have en god aften. Fordi mange af de der selskaber, der er det jo bare sådan fucking 19-årige eller whatever. Men hos Greenspeak, det er jo, hvad er der, måske 10 mennesker? Så de har bare, du bliver ikke bare efterladt et eller andet sted. Absolut ikke. Altså, de tager hånd om deres kunder. Det var i hvert fald mit indtryk. 100%. Og nu har vi haft det været en lille måned. Ja. Snart. Og det spiller altså bare. Yeah. Det gør det. Og vi har også sådan, hvis I går ind på vores hjemmeside, plantetinget.dk, så oppe i toppen, så er der Greenspeak. Og så hvis I trykker der, så er der sådan et specielt tilbud, som er til Plantetingets lyttere. Yes. Og vi må ikke sige, fordi det kører på et andet selskabs netværk, så må vi ikke sige priserne. Og det er bare sådan underligt, det står i loven. Men det er billigere end de andre, og så når du signer op, så får du lov til at vælge, hvor 100 kroner skal. Det er gratis at signe op, det koster 1 krone at få flyttet det. Men så må du vælge 100 kroner til at donere. Det går ikke ud af din punkt, det går ud af deres punkt. Så donerer de 100 kroner til. Hvad valgte du, Kasper? Jeg tror, jeg valgte Verdens Skove, og de har sådan 20 forskellige valg, man kan tage, når man signer op. Og i hvert fald lige nu. Super der er det sådan 20 ting. Ja, rigtig mange af dem vil gøre bæredygtighed, skove. Der er også hjemløse, nogle dyreforeninger, eller nej, det tror jeg faktisk ikke, det var der, så det fjollet. Kattens Værn. Doner til Kattens Værn. Den fjollede organisation. Nej. Men jo, så kan du donere 100 kroner, vælger du til hvem? Og det synes jeg bare er super svedigt. Det er fremtiden inden for at shoppe, det er, at du vælger, hvor, hvad for nogle, jeg tror ikke, at fremtiden inden for teleselskaber eller internetselskaber eller sådan noget, at de kan ikke konkurrere på priser så meget længere, fordi det er helt nede i bund. Hvis du ser, hvad sådan nogle ting koster i Danmark i forhold til andre lande, det er meget billigere i Danmark, end der er i andre lande. Okay. Jeg tror, at fremtiden er, at du vælger ud fra, at et selskab, de tager ligesom et ansvar, sådan for eksempel som Greenspeak, de sådan vælger, når vi vil være et bæredygtigt selskab, og vi giver et vis overskud, og vi siger ingen i vores, hvad det de har sagt, der er ingen her, der må tjene over 30.000 om måneden, resten, det skal gå til velgørenhed. Okay, og det ved jeg ikke. Ja, det mener jeg, det så på jeres hjemmeside. Men det er i hvert fald vores nye samarbejdspartner. Ja, vi er det blev lidt langt, men jeg synes bare, det er super svedigt initiativ. Ja, så gå ind på vores hjemmeside og lige tjek det ud. Og så har vi jo også vores fantastiske sponsor, govego.dk. Ja, 100%. Og hvad er det for en kode, man skal skrive, hvis man gerne vil få 10% på alt det lækre mad? Det er planting.
Du skriver plantetinget i checkout, boom, så er der 10% godis til dig. Ja, det var mega nice. Jeg bestilte fra dem for ikke så lang tid siden. Fik jeg muligt slik med og sådan noget. Fik jeg også lige, de skrev også lige en besked til mig. Det så de gør, at de andre skriver det lige. Hej Niklas, håber du nyder maden, have en god dag. Og en smiley face og sådan noget. Det er fandme dejligt. Ja, det er svedigt. Det er svedigt. Skal vi... vi har jo spørgsmål og alt muligt. Vi har spørgsmål. Eller skal vi tale om sommerferie først? Alle de svedige ting, vi har lavet? Ja, fordi det her, det er jo en ny sæson. Vi har faktisk en perlerække af programmer klar til jer, kære lyttere, i den nærmeste fremtid. Ja, for helvede. Med de mest spændende, interessante, kloge, dygtige mennesker. Men den her gang, der er det bare os to. Og vi vil gerne lige fortælle lidt, eller det er i hvert fald vores plan for i dag, at fortælle lidt om vores sommerferie. Og måske lige tage de lidt mere plantebaserede briller på, så vi er i... Så det er stadig lidt relevant. Vi er jo i plantetinget, ikke? Ja. Det er jo sådan noget, vi skal snakke om. Helt sikkert. Men Niklas, hvad har du brugt den her måneds pause for plantetinget på? Jeg var i Aarhus og skulle en reklame, så det var faktisk ikke rigtig ferie. Okay. Så det var sgu svedigt. Jeg skulle spille en fuldstændig crazy cockney filminstruktør. Så det var meget fedt. Okay. Det var sådan en reklame for... Jeg ved ikke, om man må fortælle, men nu gør jeg det bare. Jeg har ikke forstand på sådan noget kontrakt og sådan noget. Det var sådan en reklame for sådan det der panserglas. Sådan noget speciel coating til så din telefon ikke kan gå i stykker. Okay. Og så var det sådan... Så skulle jeg spille sådan en crazy britisk filminstruktør. Så det var super sødt. Og der havde jeg jo selvfølgelig... Der havde jeg jo glemt... Der havde jeg glemt mit SIM-kort-menu. Jeg skulle vente fra mit abonnement gik fra 3 år til Greenspeak. Så glemte jeg selvfølgelig mit SIM-kort i Østerbro. Så jeg var bare sådan, da jeg ankom til næste morgen, der vågnede, så virkede min telefon jo ikke. Nej. Så jeg var bare ledet som en huleboer i en uge. Så jeg gik i seng klokken 8, 5 dage i streg. Unplugged from the Matrix. Ja, fordi det var en helt ny lejlighed, så der var ikke noget wifi. Shit. Så jeg levede bare. Det var mega extreme. Okay. Jeg tror også, det er meget sundt at komme væk fra det der grid der. Jeg var faktisk nede hos en af mine venner, der bor nede på anden sal her i opgangen. Og han sagde også, han var nede ved Gardasøen, og det var meningen, at han skulle have arbejdet her meget. Han boede på sådan en campingplads. Og han synes, det var meget fedt, du ved. Der var virkelig dårligt signal dernede. Og det var bare sådan, det var egentlig fint nok. Fordi så var han sådan lidt mere nærværende, og så var han lidt mere sammen med sine døtre, og det var sgu meget tjekket. Så lige kom lidt væk fra det der grid der. Ja. Det tror jeg er meget sundt. Det er meget rart, at man sådan kan batche. Altså, og så tjekker jeg lige e-mail, så tjekker jeg lige Instagram eller whatever. Det er meget rart at batche det i stedet for. Altså sådan, og så er der wifi, så kan jeg lige tjekke det. I stedet for det er bare sådan en tvangshandling. Klart. I stedet for det er sådan noget, ligesom at klø sig eller et eller andet. Ja. Man bare gør det hele tiden. Men det synes jeg heller ikke, jeg har noget problem med overhovedet. Jeg putter min telefon i min taske, fordi så er det mere interessant, når man så kigger på den. Fordi så er der faktisk sket noget. Klart. I stedet for at sidde med den hele tiden. Helt sikkert. God point. Men når det så er sagt, så var det godt nok nogle kedelige aftener der i Aarhus. Okay. Jeg fik jo en infektion i tanden, så jeg havde bare... Jeg lå og græd på et tidspunkt. Så jeg fik penicillin, så lød jeg bare havregrød en uge. Spiste bare havregrød i 7 dage. Det var meget nice. Havregrød Island. Ja, det var Havregrød Island. Stærkt. Så, og der var du var i Bulgarien på samme tid, ikke? Jo. Eller var det sådan lidt for skudt, fordi vi jo slet ikke kunne organisere et podcast, det var mega svært. Ja, det var fucking svært. Vi havde jo snakket om at lave et podcast over Skype, men det gik sådan lidt i vasken. Ja, for jeg havde jo ikke noget... Jeg havde ingenting med. Du havde ingenting med, og jeg havde heller ikke... Altså, jeg drønede rundt over i de bulgarske bjerge. Ja. I Rila-bjergene hedder det. Hvordan var det der? Jamen, det var fucking fedt. Vi havde jo arrangeret en tur, mig og 7 andre venner. 6 eller 7 andre venner, som i øvrigt også spiser plantebaseret. Og det var skide fedt, så havde vi lejet sådan en hytte nede ved et skisportsted. Om sommeren, så er det så sådan et mountainbike-hiking- ja, bare sådan en sommerferie-agtigt sted, og så om vinteren, så er det sådan et kæmpe skisportsområde. Så vi brugte så det her skisportsområde til at vandre i, og så om bag skisportsområdet var der så flere bjerge og sådan noget. Så vi arrangerede en stor, lang vandretur sådan på 4 dage, hvor vi bare gik sådan, altså i bjerge, det var fucking hardcore, høje bjerge. Det var sådan, vi startede i 1200 meters højde og kom op i næsten 3 kilometers højde. Og luften er bare tynd deroppe, ikke? Hvordan føles det? Jamen, altså, det er meget sjovt, fordi... Vent, 3 kilometer? Ja, altså 2900 meter over vandet. Og den højeste overflade har været 8,5? Ja, det er Mount Everest, Mount Everest er 8,5, ikke? Ja,
Men wow, det er jo ret højt så. det er rimelig højt, og det er sådan meget sjovt. Du kan virkelig mærke, at du bliver forpustet ret hurtigt. Selvom du laver ikke noget, men din vejrtrækning, den kører bare som en blæsebælt. Og det er jo meget fedt. Selvfølgelig er det hårdt, ikke? Men det er også meget interessant, og du er sådan virkelig immersed in nature. Ja. Og altså, så er der jo selvfølgelig masser af kilder, så du kan drikke rent vand direkte fra bjergene. Og det er super lækkert. Og luften var helt frisk, og altså, vi var over trægrænsen, så der var ikke nogen træer. Så du går bare og bliver bare grillet af solen. Eller hvad? Jamen, der er sådan ved en bestemt højde, der er der ikke flere træer. Det vil sige, du starter nede på bjerget, og så går du op igennem skov, og så kan du se, at træerne de bliver lavere og lavere og lavere, og så på et tidspunkt, så er træerne helt væk. Og det er så det, man kalder for trægrænsen. Er der så sådan et meter tykt træ på sådan 30 centimeter? Ja. Så et træ, der er bredere end det højde. Så kan man så se, så når du går ned ad bjerget igen, så står der sådan nogle små buske med sådan nogle nåletræer, ikke? Det er sådan nogle nålebuske. Og så kan man så se, jo længere du kommer nedad, jo større bliver de her buske her. Og til sidst så går du bare ind i en skov og de der nåletræer igen. Ja. Så det er sådan meget, meget fedt. Super, super lækker tur. Vi havde så en guide med, en fyr, der hedder Lubo, som er så super cool bulgarer. Han stod for at arrangere mange af de ting, vi gjorde dernede. Fordi folk snakker ikke så godt engelsk nede i Bulgarien, så var det meget fedt lige at have en tolk. Helt sikkert. Det var faktisk hvad for noget lokalt mad, frugt, planter, hvad kunne I få? Jamen, vi fik masser af aprikoser, masser af vandmeloner, masser af kirsebær, masser af, altså de havde sådan nogle virkelig lækre cantaloupe-meloner. Det var sådan nogle bestemte cantaloupe-sorter, jeg ikke havde set før. Det er det, vi kalder honningmelon her, ikke? Jo, nej, ikke for helt. Cantaloupe, det er den... De har sådan orange frugtkød, de kan godt smage sådan lidt af tyggegummi. Jamen på dansk er der ikke, kalder man det ikke honningmelon, uanset om det er cantaloupe, eller om det, altså om det er den orange eller den lysegrønne. Jeg er ret sikker på, at man kalder den orange, den kalder man så for netmelon, tror jeg. Ja. Det er så cantaloupen, ikke? Ja. Og så den gule der, det er så honningmelonen. Ja. Det er sådan, jeg tror, det er. Men det har de blandt andet, og så fik vi sådan nogle, de lavede sådan nogle Lubos mor og far bor dernede. Og hende moren, hun lavede så sådan nogle fyldte peberfrugter med sådan noget ris. Det smagte fucking godt. Det var virkelig lækkert. Altså, det var bare overvældende. Også fordi, at maden dernede er så høj kvalitet. Ja. Altså, var der ulve? Vi så ikke nogen ulve. Vi så heller ikke nogen bjørne. Selvom der var sådan en skilt. Vi gik igennem sådan en skov på et tidspunkt, hvor der sådan beware bears. Hvor der var sådan, så der var sådan en kæmpe aggressiv bjørn på sådan et billede. Fuck, jeg elsker sådan noget. Jeg løber på et tidspunkt rundt om i Hollywood. Der er sådan et reservoir, der hedder Hollywood Bowl, hvor der også bare er sådan cougar science, der cougars her. Og jeg var bare sådan, at det giver bare løbetur meget federe. Jeg nåede sådan lige at tænke, ej, det er okay. Jeg har lige tegnet rejseforsikring, ulykkesforsikring. Vi gør det. Selvom der var ingen chance, altså der går masser af folk rundt. Men jeg var sådan lige, vent, hvad hvis jeg bliver overlevet, for jeg kan så få nogle erstatning? Sådan, ja, okay, lad os gøre det. Der fandt jeg forresten, hvad fanden er de der bælgfrugter, der jeg hele tiden taler om? St. John's bread. Hvad nu hedder på dansk? Johannesbrød. Wow, der fandt jeg sådan 3, der havde dem. Det smagte sindssygt godt. Så gik jeg bare som sådan en lille dreng, jeg havde foldet min t-shirt ud. Kan du huske, at man gravede sandkasse, som man samlede sit sand i t-shirten? Ja. Gik jeg bare rundt og samlede Johannesbrød sådan der. Fucking det var mega nice. Men hvad... Ja, Bulgarien, sorry. Ja, det var en super svedig tur, og super lækkert at komme derned og opleve kulturen. Meget anderledes, selvom vi stadig er i Europa, ikke? Så er vi nede på Balkan, og ja, de gør tingene på deres måde. Det, jeg synes er meget, meget, meget interessant ved bulgarsk kultur, eller hvad kan man sige, bulgarsk sprog, det er at sådan, hvis du skal sige nej med kropssprog, så i stedet for at ryste på hovedet, så nikker de. Er det rigtigt? Så hvis du nikker til en bulgarer, så betyder det nej. Og det er, sådan, er det andre steder end Bulgarien, hvor det er sådan? Nej, det er det eneste sted, hvor de gør det. Bliver de så ikke bare vildt forvirret sådan over film eller sådan noget, når de ser andre... Det er virkelig mærkeligt. Men det var... Og så hvis de siger ja, så gør de... Så ryster de hovedet sådan fra side til side. Gør de sådan her? Ja, så gør de sådan der... Altså, det kan lytterne selvfølgelig ikke se, men det er sådan lidt en wobbly sådan bevægelse, de laver fra side til side med hovedet. Nej, det er for dumt. Men det er et eller andet med, jeg tror, jeg snakkede kort med min bulgarske ven Lubo om det, og det er noget med, at mange af
bulgarerne tilbage for, jeg tror det var nogle 1000 år siden, de blev underlagt det ottomanske rige, altså det der nu er Tyrkiet. Og ottomanerne, de ville gerne have, at bulgarerne, de skulle være muslimer. Og så har de her ottomaner så sagt til bulgarerne, er du muslim, eller anerkender du så den muslimske tro? Og så har de så nikket. Hvor? Men det har så betydet nej, ikke? Ja. Sådan tror jeg, det var. Jeg kan ikke huske, om det var sådan, det hang sammen med muslimer, eller om det var nogle kristne, men det var i hvert fald en eller anden religiøs tro, som de skulle bekende sig til. Trækkes ned over hovedet på dem. Ja, og så snød de dem ved sådan at nikke. Ja. Og så blev det bare sådan ingrained i deres kultur, at det at nikke betyder nej. Nå. Og det er sådan meget underligt. Meget spøjst. Hvad hvis folk derude tænker, wow, det lyder mega fedt. Det vil jeg også prøve. Hvordan organiserer I sådan en tur? Hvad koster sådan en tur? Jamen, hvad har jeg givet sammenlagt? 2-3.000 kroner. Altså, men vi var så også flere, der delte som et budget, ikke, om at købe mad sammen. Ja, du gør jo ikke sådan alene. Nej, det gør du ikke. Og flybilletterne ned til Bulgarien var også ganske billige. Jeg tror, jeg gav 1.700 tur. Noget af den stil, det var ikke så galt. Okay, så flybilletterne var langt dyrere end selve opholdet. Ja, altså Bulgarien er et sindssygt billigt land. Altså sindssygt billigt. Det er i hvert fald flybilletterne kan nok også for det meste fås billigere. Ja, klart. Svedigt. Hvis det er uden for sæson, ikke? Ja. Så det var super nice. Super fed oplevelse. Ja. Yeah. Fedt. Hvad har du også lavet i den? Jamen så har jeg... så sygt, at du... det var lidt irriterende, fordi vi var jo du var i Berlin, og så sådan 2 dage efter kom jeg til Berlin. Yes. Så det vi prøvede sådan at organisere lige at mødes op dernede, men det lykkedes ikke helt. Hvad lavede du egentlig nede i Berlin, Niklas? Jamen jeg har fået et agentur. Et skuespileragentur i Berlin. Og så tænkte jeg, det er meget fedt lige at komme ned og møde dem, så lige kan få en feel for mig, og lige... og mega vild, ham ejeren. Han talte sådan om... han var sådan fuldstændig, som han forestillede sig, sådan rigtig sådan kunstner i Berlin var. Han havde sådan kæmpe lyserød hanekam. Han havde sådan 15 halskæder på, 15 armbånd på. Hold da kæft. Og han var mega nice. Og så arbejdede han til, men han lavede helt mange sådan sessions med shamaner, sådan ayahuasca sessions. Og jeg var bare sådan, wow, det vil jeg bare høre mega meget om det her. Det lød ret vildt. Det gjorde han sådan tit. Så havde han sådan sessions med shamaner. Så det talte vi talte sindssygt meget om DMT og alle sådan nogle ting. Og vi talte ikke særlig meget om sådan selve skuespils. Fordi det jeg tror i den branche, der handler det meget om sådan forhold til mennesker og sådan noget. Vi ser det jo også, hvordan for eksempel mange instruktører, de bruger de samme mennesker igen og igen, og det er ikke kun fordi, at selvfølgelig er de super dygtige, men der er jo tusindvis af skuespillere, der er sindssygt dygtige. Men det er et spørgsmål om, kan du holde ud og arbejde dag ud og dag ind med den her person i 4 måneder? Klar. Så meget af det er bare at opbygge et godt forhold til dem, og selvfølgelig også være dygtig. Så det var bare ned og sige hej til ham, og resten af agenturet der. Og så havde jeg min far fra Australien er her i øjeblikket, så var han med. Så gik vi bare sindssygt langt. Der var totalt skybrud første dag. Okay. Så jeg havde min sådan Flynet Adidas, så de var bare, spytter du på dem, så er de gennemblødte. Ja. Så jeg har bare fået mega vabler. Vi gik også noget 28 km per dag. Berlin, det er fandme også en stor by der. Ja, og de lækreste supermarkeder. Wow. Ja, det er nice. Ja. Øko-supermarkeder over det hele. Ja, men det var sjovt, fordi jeg var inde i det der... Jeg så Ingis, din kærestes video, hvor I havde været i Berlin. Og så I var mange af de steder, jeg også var. Det der vegans, hvad kalder de det? Vegans, ja. Sådan et vegansk supermarked. Og jeg tænkte bare, hvorfor... Altså, de har jo alle de samme ting, som supermarkederne hernede har. Bare til dobbeltpris. De havde jo alle deres planter og sådan noget. Det var sådan, de her ting kan du købe i supermarkedet. Hvorfor har I de her ting, de er billigere i supermarkedet? De havde sådan sindssygt... Altså, i mine øjne, der var det en slikbutik. Ja, helt sikkert. De havde et kæmpe udvalg af alle de ting, du burde spise så få af som muligt. Klar. Men det var fedt. Det er fedt, at de findes. Altså, jeg fik... De laver også mad og kager og sådan noget. Jeg fik en fucking god wrap derinde. Ja, men jeg fik også en wrap. Jeg fik en wrap og en...
Rotebete-brot. Rotebete-brot? Sådan en rødbede-sandwich. Der står rotebete-brot. Det er fucking frederen. Ja, den var ret god. Ja. Men det var et nice sted, men jeg købte ikke... Jo, jeg købte hvad fanden hedder det, man putter i sådan en sauce og sådan noget. De der bouilloner. Nå. Det købte jeg, fordi der er der er palmefedt i alt det, man kan få i supermarkedet herhjemme. Okay. Så jeg købte bouilloner, det var hvad jeg købte. En chokoladebar. Ja. Vi købte også, vi var i den der Vegarens der. Ja. Og vi cyklede jo derned og cyklede hjem igen. Ja. Der er sådan 400 kilometer. Så skulle vi have noget energi, så vi købte bare sådan, jeg tror sammen der købte vi sådan 30 Cliff Bars eller sådan noget. 30 Cliff Bars? Nej, jeg ved ikke hvor meget. Jeg tror det var i hvert fald næsten 20 Cliff Bars. De er voldt dyre. Koster ikke sådan noget 25 kroner stykket eller noget? Jamen, de var så billigere dernede, ikke? Så kostede de sådan 19 kroner stykket dernede. Ja. Vi købte for mange penge Cliff Bars. Ja. Jeg tager sådan et billede af det og lagt på Instagram. Nå, det kan jeg huske. Selv med, I skulle også have hjerner og bare... hvad skal I have på sådan en tur? I hvert fald 4.000 kalorier. Ja, der skal noget mad ned. Ja. Altså, det var bare sådan, du kan også spise, som du vil, ikke? Ja. Så vi var bare sådan, da vi ankomst, altså, kørte bare mad ned hele tiden. Og slik, og is, og helt sikkert. Wraps, burger, døner, og hele tiden, ikke? Jeg spiser vold mange. Men jeg gik jo så også, altså... hvis du går, altså... Hvis du sådan vejer nogle 80 kilo og går 30 minutter på en dag, så kan du også nogenlunde spise, hvad du vil. Ja, helt så jeg hjernede også bare flafler. Så mange flafler. Jeg synes, mit sved begyndte at lugte bagefter. Jeg spiser ikke normalt sådan noget. Men mit sved begyndte sådan at lugte som andre menneskers sved. Det var sådan ad. Wow. Det lyder mærkeligt. Men det smagte fucking godt. Også fordi de var sygt billige. De koster 25 kroner for en kæmpe... Der er sådan en på Hakkescher Markt. Det er sådan en station, der er en gemysekebab. Sådan en grøntsagskebab, hvor du så bare kan få... Så kan du få altså virkelig bare grøntsager i din kebab. Og så falafler også, så man har ikke rigtig brug for en dressing, fordi falafler, de er frityrestegte alligevel. Klar. Så det smager fint, bare der er noget chili og sådan noget. Dem hjernede jeg bare mange af. Dem tror jeg bare det ene sted, der spiser 4 gange i løbet af de 3 dage, tror jeg. Wow. Ja, der er blevet hjernet mange døner og sådan noget. Ej, det er luksus. Ja. Eller jeg vil så helst have durum, fordi jeg synes, det bliver lidt for meget brød i døneren. Ja, det er jo fladbrød. Du kan ikke få det nogen steder i København med samme type brød. Så det smager super godt, men det er bare, jeg vil hellere have mere fyld end mere brød. Helt sikkert. Klar. Men det spiste du også meget, eller hvad? Ja, men det var så meget forskelligt. Vi var på nogle veganske restauranter. Sindssygt mange forskellige, altså virkelig gode restauranter til altså helt okay priser. I det område, der hedder Friedrichshain. Ja. Hvor vi så også boede, ikke? Fucking nice. Ja. Altså, helt fantastisk sted at være ude og spise mad, ikke? Ja. Så hvis du skal på god madferie, så tag cyklen og kør til Berlin. Ja. Det er i hvert fald en anbefaling herfra. Jeg kørte med bus hjem. Natbus. Stærkt. Ja. Hvordan var det? Det var jeg var totalt omkuld. Jeg sov virkelig. Jeg sov indtil vi ramte færgen. Og så sov jeg indtil vi ramte Engelslivsgade. Stærkt. Så jeg oplevede slet ikke turen. Nej, okay. Men min far, han er bare kæmpe brød. Min far er sådan næsten 2 meter. Okay. Og 130 kilo. Kæmpe stor. Jeg tror ikke, han synes, turen var sjov. Nej. Men jeg synes, det var nice. Svedigt. Men det var kun fordi, at der var sådan ikke nogen billetter til under 1.500 hjem. Og turen dernede kostede sådan 250 eller sådan noget. Så gad jeg ikke det. Men var det sommerferie? Var det hele vores sommerferie? Jamen, jeg tror, det var vores sommerferie. Så har jeg været lidt hjemme og træne lidt, og løbe og cykle og hygge mig. Bare have det godt. Sædet. Og det har sgu været rart. Nice. Men jo, altså... Ja, vi cyklede til Berlin og cyklede hjem igen. Det var fedt og hårdt. Man kan jo se en video på din kærestes YouTube. Ja, hun har en... Du kan gå ind på YouTube og skrive Miss Dali, M-I-S-S, mellemrum, D-A-L-I. Ja. Og hun har lavet en video for den cykeltur. Også fordi jeg har prøvet en gang før at tage sådan en lang rejse på en cykel. Men jeg synes også, det kunne være fedt sådan at prøve sådan at spare nogle penge for det første, spare noget CO2 for det andet, og bare sådan... Altså, tag på cykelrejse og se, hvor langt man kan komme. Men er det ikke også en sindssyg fornemmelse? Jeg synes, det er en vild fornemmelse, at sådan... Fordi det er jo lidt som om, at når du tager steder hen, om du rejser med tog eller et fly eller sådan noget, det er lidt som om, du går ind i en boble. Klar. Og så er du bare et andet sted. 100%. Sådan lidt sådan et sort hul på en eller anden måde. Når du selv... Om du vandrer eller cykler, du kan mærke jorden under dig, så er det underligt at sådan se, hvordan... Altså, nu taler folk et andet sprog. Wow, nu er der nogle helt andre slags træer.
Det er sådan, det synes, den idé kan jeg rigtig godt lide. Det var også noget, der overvældede mig, og noget, der ligesom... Altså, det gik op for mig, wow, altså, Berlin ligger fandme tæt på Danmark. Mm. Altså, det er virkelig tæt på. Ja. Og det er virkelig sådan... altså, verden bliver virkelig lille, når du sidder på en cykel. Ja. Altså, begynder du så også at tænke på sådan, wow, så hvis jeg så blev ved, hvis jeg cyklede de 3 dage igen, så ville jeg være i... Jamen, så ville du vel være i sådan... Norditalien eller sådan noget. Ja, men det er for vildt. Og så begynder man sådan, så kan man forestille sig, at man regner ud i sit hoved, hvor langt vil det tage at cykle til Kina. Mm. Eller sådan nogle ting. Ja. Men jeg kan også huske, du snakkede også i et afsnit omkring, du havde en ven, der sådan boykottede fly, og bare sådan cyklede alle steder hen. Ja. Og det er sådan, altså det er blevet mere sådan tiltalende for mig nu at overveje den praksis. Ja. Også fordi det er bare sådan, altså det er nice. Det er en super fedt eventyr, bare at sidde på en cykel, og bare køre igennem landskabet. Altså, det er en ferie i sig selv. Mm. Selvfølgelig skal man være i form til det, og selvfølgelig skal man have en god cykel. Men man føler man sig også lidt... Jeg kan huske, den første gang, jeg cyklede langt, det var faktisk... det var sådan, jeg var op... Min kæreste var i sommerhus, og så tog jeg derop. Det var planen, at jeg skulle cykle derop, og så skete det ikke en eller anden grund, men jeg havde med cykel med. Fordi det var alt for langt væk fra nogen station. Så jeg endte stadig med at cykle sådan 30 km, selvom jeg tog toget. Okay. Og cyklede så hjem, og så var der måske sådan 65 eller sådan noget. Og det var sådan lidt en fornemmelse, ligesom sådan, da jeg sådan skraldede for første gang, som om det sådan, jeg kan overleve over alt i verden. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Det var sådan underligt, sådan, at så længe jeg har en fungerende cykel, så kan jeg tage alle steder hen i verden. 100%. Det er sådan lidt underlig fornemmelse. Ja. Men jeg tror, det er meget god sådan prepper-taktik, du ved. Hvis vores samfund, sådan som vi kender det, går nedenom og hjem, og alting bliver fucked, så skal du have en cykel. Helst en terræncykel, ikke? Du skal være voldgod til at reparere cykler. Ja, det er. For det er jeg overhovedet ikke. Okay. Jeg kan godt sige, at Racer, min lokale cykelsmed der, han tjener gode penge på mig. Ja, okay. Det gør han. Men altså, det kan man jo lære hen ad vejen, ikke? Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Det er i hvert fald noget, jeg godt kunne tænke mig at blive rigtig god til. Ja, det er fedt. Altså, det er frihed. Frihed på 2 hjul. Det er fandme fedt. Også fordi, altså, det var bare billigt. Altså det eneste, vi betalte for på turen dernede, det var en færge, ikke? Altså betalte vi så også lige for et par teltpladser. Men altså, det var det. Betaler man for det? Ja, men fordi nede i Tyskland, altså her i Nordeuropa, i Skandinavien og blandt andet i Sverige og Norge og sådan noget, der har de jo allemandsretten, ikke? Ja, det er ikke her. Ikke i Danmark. Nej, ikke i Danmark, men vi har nogle gratis teltpladser rundt omkring, så vidt jeg ved. Ja. Men det har man altså ikke i Tyskland. Så skal du altså betale for at bo på de her campingpladser. Det var, hvad vi gjorde. Mm. Og det var også fint nok. Altså, så gav vi 19 euro for at sove en nat. 2 personer i telt, ikke? Men hvad så? Altså også, kan man komme i bad og sådan noget? Ja, så kan du komme i bad og på toilettet. Okay. Så er det jo helt fint. Ja, så er det fucking nice. Så er det jo ingenting. Nej. Og det er jo også stadig billigt, ikke? Så jeg tror, vi kom tur-retur, i hvert fald for under 1.500 kroner per person. Og det er altså med mad inkluderet. Alt de brugte. Alt vi brugte, ja. Sådan en lille tur på en uge, ikke? Og du skal jo alligevel betale for at spise. Og I boede jo også, Vi boede også på hostel 2 dage. Ja. Så det var super fedt. Altså det er noget, jeg vil anbefale alle at gøre. Tag ud og rejse lidt på jeres cykel. Mm. Prøv det. Det har været en kæmpe øjenåbner for mig i hvert fald. At se, hvor lille verden er. Mm. Hvor tæt det hele ligger på. Mm. Det har været en fed tur. Sindssygt. Ja. Det er fedt. Det vil jeg også prøve på et tidspunkt. Niklas, vi har snakket om, at vi gerne vil tage nogle spørgsmål i dagens podcast-program. Der er et par stykker. Det var noget, der så længe siden jo. Jeg kan ikke huske, men vi lavede en liste, ikke? Du har nogle af dem åbne. Jeg har et spørgsmål klar. Ja. Og det er faktisk til mig. Mm. Men vi kan også inddrage dig lidt i det. Det er Freja, der skriver: Hej Plantetinget. Jeres podcast er genial og dejligt med et dansk indslag i den veganske podcastverden. Tak for det. Jeg har et spørgsmål til Kasper. Hvordan har din bachelor i antropologi, hvis overhovedet nogen, haft indvirkning på dit valg og tanker om veganisme og mennesket? Og, hvordan har det noget med mig at gøre? Du sagde lige, det var en... Jamen, jeg er lige glad. Jeg skal nok køre den over på dig. Giv mig lige en chance. Antropologi er. Ej, sorry. Besvar spørgsmålet. Jamen, jeg går i gang nu, Niklas. Hvad det hedder... Jo, men tak for det spørgsmål, Freja. Altså, antropologi, det handler jo om ligesom at studere menneskelige kulturer. At ligesom forklare, hvordan
menneskelige kulturer ligesom opfører sig. Og så på en eller anden måde ud fra det skabe nogle, en større forståelse, ikke? Kunne se nogle sammenhænge måske. Kunne danne et eller andet overblik over, hvordan tingene fungerer. Jeg har også studeret det, der hedder teknoantropologi. Men jeg vil så sige, at jeg havde en kammerat, der lavede et projekt på studiet omkring noget, der hed in vitro kød. Det var altså kød, der laves i reagensglas. Det er fucking interessant. Det er fucking interessant. Altså, du ved, hvad kalder man det? Det er sådan en ko. Du tager en biopsier fra en ko, der er sådan brødfødt i et mindre land. Ja, hvis du laver det i reagensglas. Ja, det er for sindssygt. Det er for sygt. Og det er jo, så behøver du heller ikke slå dyr ihjel. Men så, eller du slår et ihjel. Ja. Eller man kan jo bare tage biopsi af en levende ko. Ja, lige præcis. Ja, du behøver ikke slå med ihjel for at tage en biopsi. Anyways, jeg ved ikke, hvordan at det fungerede. Men jeg vidste i hvert fald, at efter han skrev det projekt der, så gik de også meget ned i, hvordan normalt kød bliver produceret og sådan noget. Og der synes han simpelthen, det var så ulækkert. Han synes simpelthen, det var, som han selv sagde det, ikke? Jeg synes, det er fucking klamt, det der med pålæg og sådan noget. Og så var han sådan, ja. Pålæg er bare så fucking ulækkert. Firkantet skinke. Så han var sådan lidt, og kødklister og sådan noget, ikke? Altså det synes han virkelig var frastødende. Så han blev veganer i kraft af et projekt, han skrev på antropologistudiet. Eller teknoantropologistudiet. Og jeg tror også, at det ligesom træner en person, eller vi bliver trænet i ligesom at kunne se på vores kultur udefra. Og ligesom kunne se, jamen hvad er det vi render og har gang i? Selvom alle gør en ting, så behøver det jo ikke at være rigtigt. Selvom alle har en eller anden form for konsensus eller praksis, som vi alle sammen er enige om, så behøver det ikke nødvendigvis at være korrekt. Og det er noget, som antropologi ligesom har trænet mig i at kunne gennemskue lidt bedre, kunne gennemskue min egen kultur lidt bedre. Sådan at se, hvad du er en del af for sådan en tredje person perspektiv. Lige præcis. Sætte mig udenfor og lige se tingene lidt i relief, ikke? Og kunne forstå, hvad er det for nogle praksiser, og hvad er det for nogle ting, jeg går og har i min hverdag, og hvad er det, jeg går og tror på. Og ja, det synes jeg er mega spændende. Sådan hvad er det for nogle sociale konstruktioner, vi går og er en del af, ikke? 100%. Alle de ting, som vi er en del af lige nu, som vi ikke tænker over det, som vi om 20 år vil tænke er fucked up. Præcis. Det synes jeg er mega interessant. Præcis. Og det er blandt andet det, antropologi handler om. Ja. Og så på den måde, så ja, det har haft indvirkning på mit valg og mine tanker om veganisme og mennesket, helt sikkert. Ja. Altså jeg tror, det at jeg har haft en uddannelse i teknoantropologi har medført, at jeg i højere grad har kunne sætte mig udenfor, eller kunne se på min kultur udefra, og kunne se på mig selv, og den kontekst, jeg er i, og de valg, jeg har træffet i forhold til mad. Så helt sikkert. Men grunden til, nu kører jeg den over på dig, Niklas. Nu kommer det. Er du klar? Fordi, er der noget sådan, du har jo også taget nogle uddannelser og sådan noget. Ja. Du er også blevet skolet. Ja. Har det på nogen måde påvirket dit valg omkring din mad, veganisme og mennesket? Det, at du har taget en uddannelse et bestemt sted, eller er blevet præget af nogle lærere eller nogle undervisere? Og det er faktisk, men alle mine, jeg har jo egentlig kun færdiggjort det, så har jeg kun min gymnasiale uddannelse. Jeg har rigtig mange kurser, rigtig, rigtig mange kurser, men jeg gjorde ikke min skuespilleruddannelse færdig. Men det ved jeg faktisk, jeg kan faktisk helt ærligt sige, at det ved jeg ikke. Nå, okay. Det tror jeg, det er sådan noget, det kan jeg svare på i morgen, skulle jeg sidde og brygge på det i, det ved jeg faktisk ikke. Nej, okay. Det er mere bare sådan, jeg har det bare sådan generelt, at jeg gerne vil, jeg vil ikke være en byrde for andre mennesker på nogen som helst måde. Eller andre, whatever. Hvis jeg ikke er mennesker. Jeg tror, det ved jeg sgu ikke rigtig, om det er noget med en skuespiller. Alle de kurser og det år, jeg brugte på skuespillerskolen, har mere sådan gjort, at jeg tænker over, hvordan jeg begynder, for eksempel når der sker et eller andet, der får mig til at græde, eller folk til at græde, et eller andet, der er ekstremt. Så tænker jeg over, hvad er det, der gør det. Så du har jo fået trænet din empati, kan man sige. Eller ja, nej, det er som om det nærmest er det modsatte. Fordi jeg begynder at nørde over, hvad følelser er, og hvorfor får det her mig til at føle sådan. Der i Berlin, der skulle jeg caste til en ny film,
for Netflix, og jeg var bare sådan, det var totalt nemt, det var sådan mega nem casting, men jeg havde min telefon med, jeg havde ikke min computer, jeg havde ikke mit spejlerreflekskamera, jeg havde bare slet ikke de rette omgivelser, der var ikke wifi på hotellet, som der stod, der ville være, jeg kunne ikke finde noget wifi nogen som helst steder, og det kunne jeg, men det var slet ikke hurtigt nok til at kunne uploade det her. Men så havde jeg jo glemt, at der var de der nye roaming-regler. Fordi jeg vidste nemlig, at jeg havde rigtig meget download med det nye Greenspeak abonnement, men jeg vidste ikke, hvor meget upload jeg havde. Okay. Men jeg gik ud fra, at jeg kunne ikke uploade de her 5 casting tapes. Og jeg var bare stiktosset. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg var så sur, at folk skulle, altså, bare slet ikke, altså, jeg kan ikke huske, hvornår jeg havde været så rasende. Og jeg kunne ikke være rasende på nogen, udover mig selv lidt måske, at jeg ikke havde taget alle mulige ting med, som jeg ikke behøvede at tage med. Fordi jeg fik nemlig det der, jeg fik e-mailen om, du skal kaste det der, fik jeg sådan, lige efter vi var ankommet, og bare sådan, kan jeg ikke have fået det for 24 timer siden, så havde jeg sendt den til dig med det samme. Men jeg var så rasende, og jeg sådan gik og tænkte, hvorfor bliver jeg så rasende over det her? Hvad er det, der gør mig så sur? Og sådan også alle gangene, hvor der har været et eller andet helt forfærdeligt, eller et eller andet, der giver stærke følelser, så tænker jeg sådan helt vildt meget over, hvad er det, der gør det? Hvordan kan jeg bruge det her på et tidspunkt, hvor det ikke er ægte? Fordi det er jo det skuespil er. Det er jo, at du opfører dig på en vis måde under falske omstændigheder. Og hvordan kan du genkalde de ting på den rigtige måde? Og hvordan kan det være, at andre kan... For jeg kan huske, der har været mange tidspunkter på skuespillerskolen, hvor at, så har jeg selv prøvet rigtig, rigtig meget. For eksempel så der var sådan en øvelse, jeg kan huske, jeg skulle lave med en klassekammerat, hvor det skulle, vores tema var jalousi, og jeg er bare overhovedet ikke jaloux anlagt på nogen måde. Og så prøvede vi lavede sådan et fake scenarie, hvor min klassekammerat, hun var ved at gå fra mig og skulle mødes med en eller anden. For vi havde alle, det var faktisk en ret interessant øvelse, vi havde alle skrevet et jalousi-scenarie, og så spillede vi hinandens jalousi-scenarier, fra hinandens virkelige liv. Okay. Og så fik jeg en af mine klassekammerater scenarie, skulle mig og en anden klassekammerat spille hans scenarie. Og jeg kunne ikke helt sådan tabe ind til det. Og så gik min lærer hen, og hun gjorde, det var totalt banalt, det hun gjorde. Jeg ved ikke engang, om jeg vil sige, at hun hjalp mig på nogen måde. Men jeg græd bare, som jeg aldrig nogensinde har grædt. Og det var bare sådan totalt ægte. Sygt. Det var bare sådan, jeg græd bare sådan helt sindssygt. Wow. Helt vildt, og sådan, fordi hun ville gå fra mig i det her scenarie. Og jeg græd bare sådan fuldstændig vanvittigt. Og jeg var bare sådan, wow, hvordan skete det? Og hvordan kan jeg genkalde det på en eller anden måde? Fordi det var så virkeligt. Og det er sådan mere det var en lang off-tangent der, men det synes jeg er sindssygt interessant. Og det er min uddannelse har gjort, at jeg tænker meget over, sådan, hvordan vi opfører os, og hvordan de mennesker, der opfører sig sådan lidt mærkeligt, hvad er det, der gør mig, hvad er det, der irriterer mig, når folk irriterer mig, hvorfor gør det mig sur, og hvad er det, den her følelse, jeg får, når folk nærmere gør et eller andet, som bare irriterer mig helt vildt, hvorfor irriterer det mig? Og hvordan kan jeg få den følelse frem igen? Okay. Det er meget sådan nogle ting, jeg tænker over. Det er fucking spændende, Niklas. Ja. Sindssygt spændende. Fik du besvaret spørgsmålet? Jamen, det tror jeg. Ja. Altså, det har da helt sikkert haft nogle valg, eller det har i hvert fald haft indvirkning på dine tanker omkring mennesket. Ja. Og måske også lidt veganisme. Ja. Jeg ved ikke. Måske nej, men fik du besvaret hendes spørgsmål? Det synes jeg. Jeg synes bare, det var spændende at høre. Ja. Jeg fik lidt svar der. Ja, Svedigt. Det var nice. Fedt. Vi har jo flere spørgsmål, ikke? Jo, det har vi, men jeg tænker, vi gemmer dem til en anden gang, fordi vi har nemlig også en anden annoncering, vi lige skal have styr på. Ja. Vi skal jo på Dansk Vegetarisk Festival. Oh shit. Ja. Det bliver fedt. Jeg sidder ved dig, hvor du siger noget. Jeg tror, det bliver svedigt. Jeg tror, det er jo dig, der har snakket med Kenneth. Ja, Kenneth. Ja, altså vi skal hoste, vi får sådan en lille hjørne, og sådan, at vi skal have sådan en, det ved ikke, man skal sige en debat, men en samtale med en, og vi skal udvælge en gæst, og vi har ikke fundet på noget nu. Eller vi har tænkt over en hel masse. Vi har virkelig haft mange. Vi har ikke fået kontaktet nogen, har vi? Jo, vi har kontaktet et par stykker, ja. men det er stadig lidt på tegnebrættet. Ja. Men, så vi tager imod idéer, hvis der er nogen, som I tænker, I gerne vil enten have som gæst, eller som I tænker, at dem vil vi gerne se på festivalen. Ja, fordi vi siger i København den 25. til 27. august. 25. 27. Det er en weekend. Yes.
Så er festivalen på Tigeren, og det er gratis, er det ikke? Jeg tror, det er gratis, ja. De laver det jo i forbindelse med Copenhagen Yoga Festival. Wow. Så er det sådan en lille sidegeschæft, ikke lille sidegeschæft, men sådan en lille sidefestival til yoga-festivalen, ikke? Så skal vi jo ned og... Så skal vi ned og lave noget yoga. Og skal vi ned og lave pandekastsplits. Ja, det gør du bare. Ah. Jeg kan ikke gøre så langt ned. Du kan nå det. På en måned kan du nå det. Hvis du gør det hver eneste dag i 5 minutter. Så gør det på en måned. Det går meget hurtigere, end man tror. Det kan godt være, så skal jeg starte nu. Og så om 25 dage, så lægger jeg en pandekastsplit til Copenhagen Yoga Festival. Helt sikkert. Lige ved siden af Københavns Vegetariske Festival. Det bliver mega svedigt. Der er jo allerede blevet annonceret en masse fede mennesker på programmet. Blandt andet Miki Gjerris og Simon Gerlach og Mia Sommer og David Pedersen fra Kødfri Mandag. Der kommer også af mulig mad. Altså, det er jo ikke bare sådan en foredrag og sådan noget, vel? Kalles Kaffe, Aliva Foods, Plantybox, indiske sanseindtryk. Er det mad, eller hvad? Ja, men jeg læser bare lige op fra begivenheden. Jeg forestiller mig bare sådan nogen, der står med sådan nogle bøtter med lugt i, og folk bare står og lugter til dem. Mens de har bind for øjnene. Ja. Og den er her. Ja, vi kan jo lige læse op, hvad der står. Nej, det kan vi ikke sidde og læse op. Nej. Men der bliver vist film, og der er alt muligt mad, og wow, hende der er mega ripped. Shit. Men vi kommer i hvert fald, så hvis også du gerne vil sige hej til os, og lige snakke lidt med os, så kom forbi Dansk Vegetarisk Festival. Vi hiver vores mikrofon og sådan noget med, så vi kan lave sådan en lille... Vi tager alle vores gear med. Vi tager også kamera med og sådan noget. Yeah. Vi burde næsten have nogle t-shirts til det, sådan, så folk kan finde os. Ja, vi har i hvert fald en t-shirt, vi skal nok lige have noget med. Vi kan dele den. Vi kan klippe den over halv. Vi kan skiftes. Nej, det bliver svedigt, så hvis I kan være i København, eller bor i København, så kom sgu da lige... Kom på Tigeren og lige sige, jo. Ja. Og så tror jeg faktisk, vi skal til at lukke af for dagens program efterhånden. Vi får snakket om alt, vi skal snakke om. Det tror jeg, vi har. Dobbelttjekker lige. Og Plantetinget, vi er back in business, fordi det er en ny sæson. Sæson 2 af Plantetinget er gået i gang. Ja. Og vi sørger for at få banget et program ud hver uge de næste mange uger. Ja, og vi skal også have lavet YouTube-videoer. Og vi vil lave YouTube-videoer, og vi har faktisk også snakket om at lave noget musik. Nå ja. Så altså, det bliver meget grineren, tror jeg. Ja, vi skal i hvert fald, fordi der er helt vildt mange mennesker, der ikke engang ved, hvad et podcast er. Som er totalt åbne for alle de her idéer. Og vi skal bare ud, at vi skal have spredt det ud som en virus. Fordi der er ingenting af sådan noget på YouTube. Alt dansk YouTube, det er bare how-to make-up guides. Og små folk, der spiller computerspil. Pubertære drenge, der spiller computerspil. Ja. Og rater kebabs. Ja. Så det tror jeg, den eneste danske YouTube-video, jeg har set. En dude, der købte en kebab. Den havde sådan en million views. Så var den bare sådan... Den er ret god, den her kebab. Den havde sygt mange views. Fuck, griner. Ja, så det skal vi lige have gjort. Ja, vi vælter YouTube lige om et par uger. Så følg med, det bliver fucking svedigt. Ja. Du har lyttet til Plantetinget podcast. Og I skal... Ja, det der. Du har lyttet til Plantetinget podcast. Og du skal hoppe ind på vores hjemmeside. Og hvis I ikke allerede har sign up til Greenspeak, det er overdrevet nemt. Yes. Og govego.dk. det er en fed måde at gøre en forskel. Og det er garanteret en bedre deal, end du har i forvejen med det selskab. Så gå ind og husk at gøre det via vores link, fordi det er bedre priser, hvis du bare går ind på greenspeak.dk. Yes. Så gå ind på vores side, planting.dk, op i toppen, så er der Greenspeak. Tryk der, sign I up, så redder hele verden. Yeah. Og som sagt, govego.dk. Og Govego. Gå ind og køb dine snacks. Gå ind og køb alt det gode mad. Alle de gode snacks, alle de gode barer. Du kan få det på Govego. De har jo alle mulige ting. De har jo alle ting, du kan få i et supermarked. Også til, eller de har jo både alle mulige specialitetsting, men de har også altså plantemælk og alle sådan nogle ting. Og så, hvis man alligevel køber for, hvad er det, for 600 kroner, så får du gratis fragt. Ja. Og så kan du få 10% oveni ved at skrive Plantetinget i kuponkoden i checkout. Og det er jo bare nice, fordi så får du bare, i stedet for at du skal bruge tid på at gå ned i supermarkedet og lede efter veganske varer, så kan du bare vælge alt fra govego.dk's hylder, og det bliver sendt lige til din dør. Ja, det er nice. Og så skriver de garanteret også en lille sød seddel, som de gjorde til mig. Yeah. Det er nice. Yes. Har du mere, du vil tilføje, inden vi lukker helt ned for dagens program, Niklas? Nej, det synes jeg ikke. Det er for fedt at være tilbage. Dejligt at se dig igen. I lige måde. Og dejligt at snakke med jer igen, kære lytter, eller snakke til jer. Ja, og don't be a stranger. Send en masse beskeder, det er fedt. Vi får mega mange beskeder
Altså sådan, hvor bare folk bare sender fedt I laver det, I laver, og det ved med det. Det er mega svedigt. Ja, det er der vi kommer rigtig alle mulige. taknemmelige for. Det er vi skide glade for. Yes. Og husk, vi har en brevkasse, som du kan skrive til. Hvis du har et spørgsmål til dig, Niklas, eller mig, Kasper, eller bare til omkring det at spise plantebaseret generelt, hvis der er noget, du undrer dig over, så tager vi det op i det næste podcast. Yes. Fedt, mand. Vi ses. Vi ses. Tak for i dag.